Hej og velkommen i Majsmarken her lidt uden for Hedensted. I dag skal vi tale lidt om vores LG Animal Nutrition stempel. Det er ikke mængden af det, koen æder, der afgør resultatet. Det er kvaliteten af det, hun æder. Hos Lima Grain der arbejder vi målrettet med en af de vigtigste komponenter i foderrationen, nemlig majs. Jo mere tilgængelig stivelse og energi vi kan tilbyde koen, jo bedre omsætning har vi i vommen, og derved har vi også en højere mælkeydelse og noget mere mælk i tanken. Skal du have majs, der giver mening, så skal du vælge sorter med LG's Animal Nutrition stempel på. Med LG Animal Nutrition sorterne er du sikret den rigtige sammenhæng mellem de kvalitetsparametre, der giver en god fodring. Så vælg sorter med det gule LG stempel, så er du sikker på at få den rigtige kvalitet hele året rundt.